vi kan... Hej. Det er en evig ulovlig. Hej. Hvad tror du, vi kan gøre, når vi kommer til toppen? Jeg tænker, vi skal have en af de der nærmænd med, og så skal vi lave cyklen. Har du set den? Altså, den er P3-cykel. Ja, lige præcis. Men det har bare aldrig rigtig fået lykkes os at lave den. Men må ikke det kan lykkes der. Altså, billedet bliver taget bagfra. Bare patter til Afrika. Nå ja. Fingerens verden. Ja. Men hvad tror du, det er et muslimsk land? Tror du godt, du bare må vise patter på toppen af deres bjerg? Det? Ja. Ej, Malle, så starter det sgu i morgen, hva'? Ja, det ser da sådan ud. Skål. Skål. Det ser rigtig godt ud, det der. I need to stretch in my leg. Så er det med at nyde den sidste aften hver for sig, var. Inden vi skal lægge i det stramme ske. Så har vi Kilimanjaro der. Eller måske derovre bagved. Eller måske derovre bagved. Lige om 3 kvarter. Så kommer Benjamin. Vi tror, han er hvid, men han er nok en afrikaner. Han er chefen her. Så skal vi ud og gå. Ja, hvor skal vi gå hen? Op til Kilimanjaro. Okay. Vi har kørt 2 timer, 3 timer. Ja, vi har fået en lille oxygensprise her, så vi skal bare lige... Hvad sker der lige nu, Malle? Der er fucking vild panik. Vi står her... Du rører lige dit hår. Ja, jeg rører selvfølgelig også. Jeg kan da ikke sgu derop, og så går der lang tid, før jeg kan gøre det igen. Det er chance. Og deroppe har vi lige skrevet under på, at... Jeg ved ikke, hvad vi skrev under på. Vi har bare måske at vores liv er i deres hænder. Ja, vi har i hvert fald bare skrevet det hele underskrift og... Passport, hvad hedder det? Pasnummer. 97 kroner i timen. 97 kroner i timen bruger vi på at sidde her. Men sådan der skal man også ikke regne det ud. Men jeg synes måske bare, det er en lille smule antiklimaks, at der er så meget, så mange sorte skyer oppe ved bjerget. Ja, fordi hvor er bjerget egentlig? Der. Hej. Hej, how are you? Sidde og kæle. filmer du nu? Ja. Nå, Malle, dag 1. Hvordan har vi det? Jeg har det godt. Jeg har lidt bøvl med fuselankerne, som man siger. Ja. Først og fremmest så glemmer jeg mit skoindlæg BMW DK, så jeg har ikke nogen såler i skoene, men det klarer vi selvfølgelig ved, at jeg lige får mundepines. Men 50% af os har nu fået lagt en nejlak, så hun møder en lille smule højt igen. Godmorgen! Godmorgen. Så var der vist lige to, der sovet 11 timer i til. Hvorfor så vi havde morgente på sengen? Med en enkelt pispause i det fri. Ja, det har bare været skønt. Hallo. Hello. Hello. Hallo. Yeah. This is Tadeusz. Tadeusz. Yeah. Yes. Yeah. What's your name?
Thaddeus. Yeah. Where you came from? Bible name. Where you came from? From Denmark. Came from? From Denmark. Denmark. Yeah. You But know me, that, I'm silly living man. here. Yeah. Yeah. Welcome to Tanzania. Tanzania is better more than the other country, no? Swahili. Swahili. Ja. Jeg tog den store fisk i går. Ved at spise op her til morgen. Vi fik en reprimande i går om, at vi skulle spise mere. Ja. Så det er da bare det, vi gør. Facebook, please. On Facebook? No, there's no internet up here. It would have... You sent to my Facebook. Yeah. Are you on Facebook? Yeah, I have a Facebook. Okay, we need to have that before we leave then. Yeah. We can tag you in this. Maybe today. We never know when we'll die. Ej, slap af. Er det lækkert for dig? Nej, det er det ikke. Det er det ikke. Og hvad skal der så ske i dag? Vi skal gå til Giro. Ja. Simone står lige og bliver bejlet til. Truth it? What did you say? I'm stupid. I never seen that. Oh, me neither. Sorry. Are you actress? Not really, no. Good morning. Good morning. How are you? For helvede. Sovepose-krise. Dag 2. Jamen, jeg forstår bare ikke, hvis jeg skal lyne her, så er der slet ikke noget hold i. Simon, så går der lige ind og spørger hende dem, om du ikke må sove hos dem. Sådan. Moin, I er hyt. Du kan da godt lige sætte dig lidt længere ind. Jamen, jeg prøver da også på det. Altså. Men så er vi på dag 2. Ja. Vi sidder her og får en lidt lækker agurkesuppe. Med pandekager til. Ja. Ja. Dagen i dag har været hård. Ja. Lang. Ja. Meget af begge dele. Jeg føler, vi er gået op af stejlt. Meget. Rigtig meget. Så benene er lidt ømme. Vi er gået i 8-9 timer. 15 kilometer. Det lyder ikke af meget, men når man går op af. Det er det. Det er det bare. Ja. Og, Vi er i omkring 3.800 meters højde. ja. Og vi oplever heldigvis ikke rigtig nogen form for højdesyge. Alt er godt, so far. Ja. Det skulle blive rigtig koldt her i nat, fordi vi er sådan tæt på bjergene. Og meget åbent sted. Så Så det skulle blæse. det skulle bare blive piskoldt. Så vi skal bare indfinde os i den helt stramme ske. Mm. Men så er vi over and out. skal det virkelig være et catchphrase for hver aften. Jeg har sgu sågar også skrevet det i mit dagbog. Men så sig noget andet. Du får det sidste ord. Den arbejder vi lidt på til morgen. Er det det? Vil du så slutte med den der? 2 ordsprog. Ja. Amin Jensen, den kloge mands ordsprog. Så længe jeg kan gå et skridt til, så stopper jeg ikke. Der er vi heldigvis ikke noget til det. Nej. Og så Strands ordsprog. Husk, smerte er kun svaghed, der forlader kroppen. Og på den, good night. Godmorgen. Så er det morgen. Dag 3. Dag 3. Ja. Vi har bare sovet helt vildt dårligt. Måske så... Jeg gætter et sted imellem 20 minutter og 2 timer. Ja, det gør jeg også. Det har været lidt koldt. Ja, men en lidt pres morgen herfra, det kan vi vist godt være enige om. Det vil godt indrømme, som jeg siger. Og så... Kæft, hvor ser man slidt ud, hva'? Ja, vi lukker den bare her. Jeg kan ikke overskue at tage min. Nej. Det er en lille
En mus? Ja. Ej, jeg tænkte du ikke engang rejse. Det står ikke godt til. Ja. Så er den her. Drengen. Hola! Jumbo. Ja, som man måske kan høre, så pisregner det igen. Og det går bare skide godt. Det gør det faktisk. Og ja, vi rører os afsted fra campen som de allersidste. Der er måske 30 mennesker. Altså 30 bestigere plus alle deres guider og bærer og sådan noget. Og det sker hele tiden. Ja, vi er de sidste. Ja. Jeg ved simpelthen ikke hvorfor. Vi går så stærkt. Ja. Fordi vi bliver nemlig vækket senere end alle de andre. Jeg skal det her af. Jeg synes, jeg ligner en fra Taliban. Det var meget bedre. Var det ikke det? Nej. Og nu skal vi lige have en lille kop te. Og vi har fået hostlet os til at få noget ingefærste i stedet for pivsort te. Og i morgen skal vi så gå 2,5 time, så det vil sige 3,5 time, til Barafu, som er basecamp. Very exciting! Så skal vi sove indtil midnat, hvor at vi skal lave Summit Attack. Ja. Vi made it. Ned og næppe. Det må man sige. Vi har bundet vores snørebånd på. Så det er klasse. Slut herfra. Vi ramte toppen. Summit Attack. Det tog 8 timer at komme derop. Vi var blevet lovet 6-7. Men Monomo her, hun fik det en lille smule dårligt. Det var en lidt lang tur derop, kan man sige. Ja, Men vi gjorde det. det gjorde vi. Og det er det vigtigste, kan man sige. Og i morgen skal vi gå noget, der ligner 2 timer. Og så skal vi køre noget, der ligner 2-3 timer til vores hotel. Og så kan vi fandme få et bad. Vi glæder os mega meget. Men vi er så fucking glade for, at vi nåede derop. Ja, og vi har bare fotograferet det til ukendelighed. Ja. Har du mere at sige, Malle? Nej. Kilimanjaro, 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 Glimambe Fusana. Kilimanjaro, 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 Glimambe Fusana. Namawenzi, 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 Glimambe Fusana.